Jeg kigger her på opstillingen, der simulerer et atom. Jeg kan se herinde i atomkernen, at det nok ikke er et hydrogen, da der i hvert fald er 6 protoner. Det kan også være grunden til, at jeg ikke kan bruge den formel, som jeg ellers har brugt i min opgave, da den er lavet med udgangspunkt i at regne på hydrogen. Noget af det revolutionerende ved Bohrs model, det er, at man bevæger sig i baner, altså at elektronen her rykker sig til næste bane, eksempelvis springe til bane 2. Sådan der, kom den ud i bane 2. Og at den altså kun kan hoppe fra bane til bane og ikke ligge imellem. Den vil altså aldrig kunne komme til at ligge her, eller her, eller her. Det troede man førhen, men det her det er altså det man tror på i dag, at den kan kun befinde sig i baner. Eller det vi kalder orbitaler. Når et elektron exciterer, så gør den det fra en tilstand og til altså fra en orbital herinde til en orbital, der ligger længere ude, altså har et større nummer. Og når den gør det, så tilføres den energi, der er forskellen mellem de to orbitaler. Når den så ryger tilbage, hvis vi sætter den ud i orbital nummer 4, og den ryger tilbage til orbital nummer 2 eksempelvis, så vil det her blive udsendt noget energi, altså det vi kalder en foton, som er det der lyser. Man har altså fundet ud af, at det er når den imiterer eller bliver absorberet, at der bliver udsendt lys.